Jamen, godmorgen. Så er vi taget en tur ud her til mit min stræk i Strøby. Og jeg har taget min UL-stang med i dag. Jeg satser lidt på at kan komme ud på første revle. Jeg tror med lidt tiptoeri, at det kan lade sig gøre. Ja, det kan det godt. Sådan. Jeg har som sagt taget UL-stangen med i dag. Og ja, hvorfor har jeg det? Jeg kunne lige så godt have gået med BFS, men i dag synes jeg altså, at jeg vil tage UL-spindestangen og se, om jeg kunne være så heldig at lokke noget til. Det er utrolig svære forhold i her til morgen. Det er godt overskyet. Jeg har taget Savage Gears Stickleblade på til maven. Og den er ikke så god til til BFS'en. Fordi den flyver ikke, den kaster ikke særlig lige i luften. Den laver en masse udsving. Men når man fisker på på UL-stangen, så betyder det ikke helt så meget. Så der kan man kaste lidt mere. Frit. Jeg går og venter på, at mit nye baitcast-hjul fra Cast King kommer. Det skulle gerne komme her i løbet af næste uge. Det er jeg utrolig spændt på.
kunne da sagtens være en lille morgenørre, der stod herude. Stangen her er beregnet til fra 1 til 10 gram. Stikkelbladen vejer 6 gram, så det matcher meget godt. Jeg har sat den på i en lidt kobberfarve. Kommer lidt tank på. Det var måske meget godt, for jeg havde lige stillet bremsen en anelse for hårdt. Fiskeaktivitet lige her.
Jeg kan se, at kastelængden på, på BFS'en og på den her ligger ikke langt fra hinanden. Og der er immervæk stadigvæk næsten 1 grams forskel i avnen. På når jeg fisker med med BFS'en, og når jeg fisker med den her. Avnen på mit BFS, den ligger typisk på 4,5 og ned. Og på den her kan jeg godt lide at fiske lidt tungere. Vandet er super klart i dag. Så jeg tror altså, vi skal være heldige, hvis vi kan få en fisk i tale. Men der er i hvert fald små fisk i overfladen, der bliver forstyrret af et eller andet.
Men I ser med, hvis der skulle ske noget. Nu har jeg fisket et godt stykke af strækket af, og jeg har kun lige haft et enkelt lille nap. Så jeg går lidt og overvejer, om det er tid til et avnskifte. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg egentlig synes godt om den her avn, eller hvad jeg gør. Men jeg er godt nok også i tvivl om, hvad jeg skulle sætte på ellers. Jeg tror stadigvæk, det er for tidligt til... en helt hvid. Og den her har trods alt noget hvidt på sig. Den er skiftevis kobber og hvid. Så den har lidt af de to farver, som jeg ville fiske med. Nu har jeg næsten gået strækket af her, som jeg havde tænkt mig, og jeg har kun mærket det lille nyk, jeg mærkede i, ikke i morges, det er stadigvæk morgen, men tidligere. Og umiddelbart så... Jeg overvejede på et tidspunkt, om jeg skulle lave noget avnskifte, men jeg synes egentlig, at avnen er okay, og det er, hvad jeg ville sætte på. Altså, enten noget helt
kobberfarvet, eller også så noget, noget hvid. Og den her, den har begge dele. Så jeg synes egentlig, den passer ret godt til det, jeg vil have på. Det er bare afsindigt svære forhold, det her med, at når der ikke er noget vind, og vandet er så klart, som det er. Og så skal det da heller ikke være nogen hemmelighed, at jeg begynder da lidt at tvivle på, på stedet her. Altså, de fisk, jeg har fået her på det sidste, det har været en arbor og en remte, men ikke nogen ørred. Og jeg må sige, det undrer mig faktisk rigtig meget. Men det virker bare dødt lige i øjeblikket, det spot her. Kontra andre steder, som jeg fisker. Men vi giver det lige kvarter 20 minutter mere, og så vil jeg kalde det for en god lille morgentur med UL-pinden. Jeg tror, jeg skal have fundet mig et andet spot, når jeg har de her par timer til at fiske i. Inden jeg skal videre med dagens gerninger.
Men det kunne egentlig være meget sjovt at høre, hvad I, hvis I fisker UL, hvad I fisker med for nogle blink eller gennemløbere. Det må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet. Har I nogle favoritter? Nogle, I synes, der går rigtig godt i vandet? Jeg tænker, noget af det næste, jeg skal have købt til UL, som både kan kastes på BFS, grad, men også den her, det er nogle snorebasser i UL.